Komedier om livet på landet, det betød dengang uden for København, blev en god salgsvare. En af Danmarks fornemmeste skuespillerinder, fru Bodil Ibsen, lagde i 1938 for Nordisk Film krop og talent til rollen som Bolette Jensen i Bolettes brudefærd. En filmatisering af en solid teatersucces, bearbejdet for film af Flemming Lynge. Morten Puttkremer blev spillet af Peter Malberg. Kærlighed er noget for en vær. Den er jo trods alt nummer et. Blot man har hinanden rigtig kær, betyder at alle så lidt. Se nu Peter og Sofie, de er som i himmerige med alverdene fine gal. De skal have bryllup inden længe, og de har ingen penge. Hvad skal de med penge? De har nok i kærlighed. Andre behøver mad og drikke, det gør de da ikke. Men hvad skal de med bøffer? De har nok i kærlighed. Se himlens fugle, de forlanger ikke spor. De flyver rundt og synger disse hersens ord. Vi er så frie og så glade, sanker af en arde. Hvad skal vi med lade? Vi har nok i kærlighed. Bolette kan kun blive en kærlighedserklæring til fru Bodil Ibsen, skrev Kjelle Abel i en anmeldelse. Man har fornemmelsen af, at hun i denne film ikke vil tænke på alle mulige kloge ting. Bare spille på livet løs. Med sit af himlen så gudbenåede talent. I filmens dobbeltbryllup slutscene holder Bolette Bodil Ibsen en god borgerlig tale. Og alt ender i det hele taget lykkeligt, som der står i programmet. Min hustru, fru Bolette Madsen Fyrt Jensen, ønsker at sige nu en hjertelig ord. Ja, ja, ja. Ja, se kære venner, det har jeg jo aldrig drømt om. At jeg skulle stå her og smykke som brud, blandt sonets bedste mand, og høre dem råbe hurra på mig. Se, når jeg sådan siger mig omkring, så er der jo ikke ret mange, der egentlig kan fordrage mig. Nej, gud, der er ikke nægget. I er bare kun for den gode Karls tagskyld. Se, der er jo Hans Henrik her. Han har jo sådan lidt svært ved at bestemme sig. Men når han endelig får rumpet sig op, så er det jo som regel for det gode skyld. Tak, Hans Henrik, for den fine fest. Se det. Peter Enevold. Jeg vil sige en inderlig tak, at du lavede den fidus. For ellers stod jeg ved det her jeg med Morten ved min side, så ham kan jeg nu lide. Du var før så ked af, at du skulle arme med jer andre. Det var jo også så ked af, at jeg kan bringe det over mit hjerte. Men jeg vil glæde jer alle sammen med at fortælle, at da min kære mand efter moden overvejelse agter, Ja, jeg flytter min angros, og det tager i en handel her til byen. Ja, det gør det. Og derfor har vi købt det lille hus, som jeg før boede til lage i. Det har vi købt, og så agter vi at slå os ned her i byen, og vi anbefaler alt med syning og fjerkravl henhørende. Ja. Altid er frisk lagt det, Erik. Punktum finale, og nu skal vi have lavkravl. Emanuel Gregers var instruktør på filmen Bolettes brudefærd. Viggo Barfod havde skrevet sangteksterne, og Kai Normann Andersen havde komponeret musikken.